bøllefrø. Altså her i aften, så skal vi ud og spise hos mine forældre. Altså vi har ikke set dem siden i går. Altså det går simpelthen ikke. Altså. Det går ikke. Mm. Vi kan bedre lide mine forældre, end vi kan lide Carstens forældre. Fordi Carstens forældre, de er syge, og de skal snart dø, ikke også? Så den kan vi ikke bruge til noget overhovedet. Det gider vi ikke bruge tid på, vel? Det gider vi ikke bruge tid på, så. Nej, det gør vi nemlig ikke. Og det var også Carstens forældre, der opmuntrede ham til at spille i band. Altså helt ærligt, ikke også? De kunne da godt spille og sådan noget, ikke? Men altså. Ej, vi kunne da lidt. Men det går ikke. Nej, det gør det ikke. Ingen musik. Ingen musik? Det har vi snakket om, ikke også, Vense? Ja. Musik? Så dør baby, ikke også? Og hans forældre, de stemmer heller ikke Dansk Folkeparti. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvad de tænker på deroppe, altså. Nå. Ja, ja. Det er godt, de snart skal dø. Ja, det er godt, de snart skal dø. Det er det, ja. Ved du hvad, skatter? Jeg er humør til et stort dejligt fad med nachos og lidt cheddarost henover og lidt creme fraise og lidt salsa. Gider du ikke lige hente det til mig? Og prøv lige at ryste med numsen, mens du går fra mig, ikke også, tykke? Mm. Mm. Du skal altså tage det lidt, skatter. Skal du altså?